Jo. Jeg har lavet hele tid på både bunden. Sej. Hvorfor skal du ikke streame, Kasper? Okay. Hva? Hvorfor streamer du ikke? Fordi vi streamer. Åh. Streamer jeg ikke med på. Ja. Okay, jeg skal lige se. Nice! Nice! Og din far, han har doneret $2.5. Hvad er det? 20 kroner eller sådan noget? Åh, det er lidt mindre, ja. Ring, jeg find hus tæt på det der sted. Nej. Kæmpe det. Så må vi have slukket igen. Jeg har slukket. Ah, kæft du, Lars. Lukket en. Jeg har bare med en handgun. Med en granat, eller hvad? Nej, med en rocket launcher. Med en rocket launcher? Ja. Sådan en lille base fik jeg. Fuck, Neo OP. Og hvor var Neo? Fuck, der er også en stand. Der var fucking ellersidig. Vi skal lige have en lang. Åh, der er mange over. Det fik jeg, der kommer til at lage Kasper. Hvor fanden er der stået også så langt væk, Anders? Lige, jeg har lige hørt. Ej, jeg har ingen shotgun, Mac. Altså, skal man bare bygge ramme eller hvad? Ja. Ring. Og bag for mig. Ja, du. Hvordan mig. Hjælp mig, Kasper. Fuck, det kommer. Kom med. Der er optaget. Og jeg skal have et handsvist. Wow. Lad os have en shotgun hurtigt. Nice. Der er optaget. Han er med buden, han er lige bagved. Jeg skal hjælpe. Jeg skal hjælpe ud. Nej. Nice. Rocket launcher skud. Rocket launcher. Du skulle bruge min glitch. Okay, er du klar, Kasper? Til vi dør, Kasper, klar? Du skyder mig. Nej, vi er lige kommet ind. Han tætter. Han er først, bro. Der er en lortfatter. Der er en lortfatter, dude. Der er ikke flere skud. Han har brændt på taget. Kom med der. Kom her, kom her. Kom her over. Hvorfor bruger jeg ikke min glæde? Am babbe. Babbe. Åh, jeg var i sagde skud i min granat i den der, så jeg var død. Ej, hvorfor? Tag en kills. Jeg har også 4 kills. Nå, har du nogle rockets? Så lad os prøve at lade mig at dræbe hinanden. Granat og shotgun. Nope. Shotgun. Hallo, drenge. Ja. Nu skal I bruge min glitch. Det er glitch. Han har en skud. Ja, jeg har lidt. Der er kun 3 tilbage. Der kan kun 3 med en skud. Jeg har også skudt. Okay, dem har dræbt Anders herovre. Jeg ved ikke, om jeg har dræbt dem. Eller hvad der sker med dem. Anders? Jeg ved ikke om Kasper, ja. Jeg ved ikke om Kasper har fortalt dig, men skal du lige se dig sejt? Prøv at kigge på mig. Ja, jeg kigger på dig. Ja. Jeg ved det godt. Det er min spil, det gør. Jo. Hvad med
har så meget liv, ikke? Mm. Kasse, man kan også gøre det her, for så. Hvor kan man se? Vent. Lige her. Kan vi gøre det? Det er lidt sværere end at gøre det på den side. Hvor skal man gøre det henad, siger du? Enten lige her. Ja. Eller så skal man gå derned og gøre det. Bare ikke gør det før. Hvor er det? Lige her. Lige der, okay. Altså lige herinde. Og det kan kun gøres med træ eller sten. Ja. Og så gør det, mens du løber, så virker det ikke. Det virker rigtig godt, da. Ja. Lad os komme. Så der. Der fælder jo ikke så højt. Man kan komme helt op til sky limit. Over det der, man kan bygge så højt. Over så højt, man kan bygge så højt, du kommer. What? Nej. Fuck. Kasse, hvad laver du? Hvor står han overheden? Oh nej. Prøv at kravle hen til ham. Nej, men så vil jeg bare se det, gider jeg ikke. Jeg kravler bare herinde. Fuck. Kasper, hjælp mig. Der er tre personer derhenne. Jeg gjorde muligvis glitchen, og så døde jeg. Nå. Men det kommer også til os. Var det skønt eller? Hvorfor dræber vi dig? For jeg døde af glitchen, sådan lige. Lad Emil være. Det er bare dumt, hvad han havde gang i. Nej, jeg skal lige vise Anders det jo. Hvor hjælp mig. Hvorfor tager jeg ikke crossbow med? Den er god. Den er så skrald. Den er så skrald. Nej, det er ikke. Dem der ikke kan lide crossbow er bare under. Skyd dig på gæld, skyd du. Fejl her. Ja, jeg synes nok i stedet. Så du omkastet mig? Ja, så. Der. MG. Jeg har ikke det skud. Bag dig. Kom igen. Nice. Hej. Hvorfor bruger I ikke min lens? Jeg er ved at være sur over det. Vi ikke har skud, eller? Jeg har kun 44, men jeg kan prøv lige godt, drenge, når I møder nogen, I gør. Så skal jeg nok din fede pik ud, altså. Jamen altså. Hvad er det, vi skal gøre? Du skal skyde pumpgun-skud, så skal du skyde to tactiske skud af pumpgun. Kasper, du gider ikke til at gå, fordi du er dårlig, ikke? Kasper, kom her. Kasper, kom her. Jeg skal lige rocket launch. Er du klar? Ja. Hop. Hop. Hvad laver du? Du ved godt, du rømmer op af det. Måske. Jeg ved godt, man kan gøre det nedad. Hvad? Ja, hvis der er en, der er et i dig, den der, du står på, ikke? Mm.
Så vil du godt ned af. Var du sej? Var du sej, du ved sådan noget? Du er mere cool, Anders. Du ved sådan noget. Jeg har ikke engang gjort det med granatkaster. Fuck, det var awesome. Vi er meget seje med granatlovende, Kasper, fordi at, vi har fået kældes, mens vi har gjort det. Fordi vi er så gode til at spille her. Nå, der er en video, der kommer ud. På fredag. Shoot it. Ikke bare sådan, jeg skal bare sige, at det er mandag. Ej, tirsdag. Hvordan ramte du skud, ikke? Kasper, skal ikke bare sige, at det er tirsdag og fredag, vi kommer ud i videoet. Tirsdag og fredag. Ja, så skriver vi det næste video. Det kan jeg godt lige gøre. Ja. Rocket Ride, Kasper. Har du flere RPG's med mig? Jeg har to. Nej, de står lige der. Nice. Den var rigtig god, faktisk. Hvad var det? Pump to tactical skud, og så tag check dem med. Nej. Du dør, Emil. Nej. Okay. Jeg ved ikke, om der er noget bedre, end jeg skulle have brugt det, der var derinde, for der tror jeg, der var nogen blev MC derinde, men jeg nåede ikke til den. Hvad var det, du sagde? Et pump-skud, og så to tæskud, og så pump igen. Det er fucking okay. Men jeg har ikke pump-pump. Sådan har jeg et. Mange rockets er dem, så har hun. To. Hvorfor dem? Her, Kasper, kom her. Ja, jeg sidder derovre. Lad være at skyde ham opad. Hop. Ej, suck. Her kan vi gerne, vi skal prøve igen. Jeg skal lige øve mig lidt, kom her. Ja, jeg gør det altid first try. Hop. Og der. Nice! Derovre. Oh, that was nice. Jeg fik dem. Nice. Der er nogen på bakken der, kan så få. Nej, jeg føler mig kærlig, hvis vi ved det her. Oh, baby, jeg sætter mit. Cool. Jeg ved ikke, om de kan se dig derfra, kan så få. Jeg har droppet to baby og en stor. Ja, du så dem bygge derovre. Du kan se det. Men jeg ved ikke, hvor skulle det skyde ind? Hvor skulle det skyde? Skal bare op, skal bare rocket right door. Kom her op. Hop. Oh shit, er klar? Oh shit. Hop. Oh, det gjorde faktisk. See you. Oh, let's go. Jeg kommer her. Nice. Storm, ikke dø, Kasper. No. Jeg fik ham. Skyd, Emil, skyd en hel masse skud. Fik ham på rock. Han er helt der. Ja, direkte der. Derop. Jeg prøver bare,
Dude, come on. I'm on my way. Skal jeg bare healer? Ja. Den skader så 5 i sekundet, det ved du godt, I gør. Nej, først du rammer, så gør den. Nå, Dude, jeg fik ikke engang på video. Tror jeg. Nej, seriøst? Fuck, det var godt. Sådan. Det skal ikke tage med det der, Kasper. Nej, hvor godt. Sådan. Det var lidt. Jeg har aldrig set en lignende. Oh Jesus, det er mig. Kasper, er du klar, Kasper? Så er det mig, Anders. Ja, jeg gjorde det. Jeg sagde så direkte. Kom her, Kasper. Okay. Okay. Er du klar, Kasper? Er du klar? Hop. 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 Jeg skal rockets, Kasper. Rockets. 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 Der fandt den. De går op til os. Der er ingen materials. What? Nu. Det kan jeg godt høre. Til venstre. Jeg har 9. 3 2 1 17 Han er oppe på.
der er masser af space. Solen for ham nu, hvis du bare står rocket der, hvor han kommer. Solen er det ikke. Du skal bare vente på, at de skal ud af et tomtår. Hvad fanden er folk henne, mand? Der er stadig 5 tilbage. Please, sige dig en eller anden... Ej, okay. Jeg tror, at jeg skal bedst lige ud med kongen. You got this. Rock, rock. Så du måtte tippe. Ja, bare fortsæt. Ikke der. Der er fra vinduerne. De er mange vinduer, der er der. Der er 2 tilbage, dude. Kom så. Der. Jeg tror, hvis den er derinde. Bare skjul, Rocket. Fuck, jeg sveder, mand. Jeg har 9-3. Fuck. Skal jeg bare smadre din? De sidder derinde. Mad. Rocket! Bare der er forgiskud. Wait, hvad? Hæ? Ja, der er også noget i vinduet, jo. Nej, så dør der. Rocket! Ja, så dør han. Okay, det kan de ikke. Han er lige lukket. Han er smadret, kommer. Han er smadret, væk. Sådan der, man! Hold pils, man! Fik det hele på film, man. Nu skal jeg hænder. Fuck, dreng. Fuck.